Jeg skal bevise sætning 5, som siger, at for funktionen f af x i lig med kvadratroden af x, x i lig med eller større end 0, og er differentialkvotienten f mærke x0 i lig med en halv kvadratroden af x0. Og x0 er større end 0. Og for at gøre det, der skal jeg så, for at kunne tegne tangentens linje, så skal jeg så først finde sekanthældningen, hvilket jeg gør ved det her. Og beviset for sætningen er så, at f mærke x i lig med f af x0 plus h minus f af x0 divideret med x0 plus h minus x0. Og de her to går så ud med hinanden. Og i stedet for at skrive f, så kan jeg jo bare skrive kvadratroden, så udtrykket kommer til at hedde kvadratroden af x0 plus h minus kvadratroden af x0 divideret med h. Og så får man så den gode idé, at man forlænger brøken, hvilket man så gør ved at sige parentes, kvadratroden x0 plus h minus kvadratroden x0, parentes slut, kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Sådan her, divideret med h, og så kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Sådan der. Og det er så her, vi bruger vores kvadratsætning, som siger parentes a minus b, parentes slut, gange a, parentes a plus b, parentes slut i lige med, så kan man sige udtrykket af a i anden minus b i anden. Og det gør vi så, og derfor kommer udtrykket så til at se således ud, parentes kvadratrod x0 plus h i anden minus kvadratrod x0 i anden, divideret med h kvadratrod x0 plus h plus kvadratrod x0. Sådan her. Og det vil så sige, at de her to, de går så ud med hinanden. Så der kommer bare til at stå h divideret med h kvadratroden af x0 plus h kvadratroden af x0. Sådan her. Og det vil så sige, at h det svarer til 1, og dermed så går de her to så ud med hinanden. Så der kommer til at stå 1, der. Og parentesen her, den ophæves jo så bare, fordi man forkorter brøken med h, så udtryk kommer til at hedde 1 kvadratrod x0 plus h plus kvadratroden x0. Og man kan så videre reducere udtrykket til, at det kommer til at hedde, fordi vi jo har 2 gange de her, 1 divideret med 2 kvadratrod x0, fordi at h det er gående mod 0. Og så kan man så ikke reducere udtrykket længere, og der har vi så beviset ved sætning 5.